Vi skal nu se, hvordan vi kan bevise toppunktsformlen for et andengradspolynomium ved hjælp af differentialregning. Så helt konkret, så har man et andengradspolynomium på den form, f af x lige med ax i anden plus bx plus c, hvor a er forskellig fra 0. Og så kan man bevise, at dette andengradspolynomiums toppunkt, altså parabelens toppunkt, det har koordinatsættet t lige med minus b divideret med 2a, minus d divideret med 4a. I beviset der vil vi udnytte to ting, som vi ved. Det første det er, at vi ved, at andengradspolynomiet det har netop et ekstremumspunkt, som jo er toppunktet, altså det her punkt på grafen for parabelen. Og desuden så vil vi bruge, at differentialkoefficienten f mærke af x den er 0 i toppunktet. Og der kan vi jo også se, at hvis vi indtegner tangenten til parabelen i toppunktet, så har den hældningskoefficienten 0. Da vi nu ved, at parabelen har toppunkt der, hvor differentialkoefficienten f mærke af x er lig med 0, så kan vi altså bestemme toppunktet nu ved at differentiere funktionen og sætte den lig 0. Her har vi differentieret funktionen ved at bruge vores regler for differentiering. Og vi har sat udtrykket lig med 0. Nu kan vi altså isolere x her. Vi kan starte med at trække b fra på begge sider. Og så kan vi dividere med 2a på begge sider. Og så har vi faktisk fundet x-koordinaten i toppunktet. Y-koordinaten kan vi nu bestemme ved at indsætte udtrykket for x heroppe. Det har vi gjort her. Så kan vi starte med at sætte tæller og nævner i anden hver for sig, og vi kan gange b ind i parentesen herover. Sådan der. Og så ser vi, at her der går a ud med det ene a i nævneren. Nu vil vi gerne have de tre led på fælles brøkstreg, og det vil sige, at vi skal have forlænget to af brøkkerne. Vi skal have forlænget her i led nummer 2. Der kan vi forlænge med hver gang med 2 i tæller og nævner. Og i det sidste led, der forlænger vi ved at gange med 4a i tæller og nævner. Sådan der. Og nu kan vi sætte dem på fælles brøkstreg. Således. Så ser vi, at b i anden minus 2b i anden, det giver minus b i anden. Og vi husker måske, at diskriminanten er givet som b i anden minus 4ac. Og læg mærke til, at der nu står i tælleren minus b i anden plus 4ac. Minus b i anden plus 4ac, det må jo være lige med minus d. Så vi kan altså i stedet for at have hele det her udtryk stående i tælleren, skrive minus d. Nu er vi altså kommet frem til det udtryk for y-koordinaten, som vi ønskede, og vi har dermed bestemt, at toppunktet til parablen er givet ved punktet minus b divideret med 2a, minus d divideret med 4a, og det var jo det, vi ønskede at bevise.